venner, og velkommen tilbage til endnu en EM-opdatering. Der er sket så meget, jeg har ikke kunnet følge med hele vejen igennem, men jeg er tilbage, og i dag er en stor dag. Det er næsten som finalen, fordi Danmark skal spille imod England. Jeg sidder her og læser lidt i nyhederne, og ja, det går helt amok. Der sker så meget lige nu. For eksempel i Lund, der hvor Simon Kjær bliver født, der kan man se inde i dagligbrusen, at der hænger fodboldtrøje på væggen. Fodboldtrøje, som har siddet på ham der, Simon Kjær. Og det ser ret fedt ud. Det har, jeg tror, 8 forskellige. Så har jeg også set rigtig mange memes online, hvor folk de snakker om, at vikingerne de kommer, de refererer til dengang vikingerne de plundrede og erobrede England. Og de tror, at det kommer til at ske igen. Og det kan være, at de har ret. På den anden side, så har jeg også lige set en video af ham der, prins Charles, den hertugen af Cornwall i England, hvor han har inviteret den kongelige musikkorps forbi, og de står og spiller den sang It's Coming Home, som alle englænder har sunget under kampene og under EM. De har sunget det højt på tribunerne. Så de tror også på det. Så er det også en præst. Jeg ved ikke hvor. I Toronto står der. Nå, i Toronto. Han inviterer folk ind på sin gård for at se kampen. De skal sidde og drikke Tuborg og Carlsberg og spise hotdogs. Men den engelske fodboldstræner, han har fyldt den danske fodboldlandstræner julemanden, hvad hedder det? Han følte sig godt forberedt på at møde Danmark. Han kender lidt til deres taktikker. Så når man kigger på det her nyheder, så kan man se, at der er sådan en patriotisk energi, der simrer og aller sådan klar til at eksplodere lige så snart det går i målet. I hvert fald bliver det en rigtig spændende kamp, forhåbentlig, med mange twists, ændringer, drejninger, hvad man nu skal kalde dem. Jeg glæder mig til det. Jeg håber, I er med. Skriv gerne i kommentarfeltet, hvis du ser med. Hvem ser du kampen med? Hvem tror du vinder? Og hvem hæpper du på? Vi ses derude. Hej hej. DanishTube.